På en hel dag forurener du en del. For eksempel når du skal spise morgenmad, der spiser du for eksempel havregryn med lidt sukker, og en lille smule mælk. Og som regel skal man også have en kop kaffe til morgenmaden. Når man er mæt, er der stadigvæk rester tilbage, og det skulle man som regel ud i vasken. Lad os se. Og vand. Og her har du forurenet med 5 ting. Kaffe, mælk, sukker, havregryn og sirup. Efter man har spist morgenmad, skal man som regel tisse og lave afføring. Oveni har du for eksempel menstruationen og propper som regel en tampon og bind og toiletpapir ned i toilettet. Og derefter skal man vaske hænder med vand og med sæbe. Og så senere på aftenen, så skal man i bad, og så bruger man shampoo og vand, og så også balsam. Bad bruger du cirka 9 liter i minuttet. I Danmark bruger hvert menneske ca. 108 liter om dagen.